Kom, Magne! Prøv gutter, vi har alt spillet op på det. Så er vi tilbage. Så er vi Ja, igen. Yes, boldklart. Ja, hvor er det godt til. En mand. Nej, fuck, hvor er det godt spillet, det der gutter. Prøv at kigge på det. Hold lige op, vent og tag løbet ned. Det var det. Det der skille. Vent, træk ned til midtbanen. Mike, kom så. Igen. Beckham har jo, den kan
Prøv, mand. Bold! Og det er flot, Ellers, gutter. Så er det med hjem. Næste gang, dommer. Det er godt, det der. Ja, tak! Så kører vi, så kører vi, så kører vi. Hvad fuck? Hvor er det godt spillet, ellers, gutter. Yes, Mike! Hvor er det godt! Spil op på det, spil op på det! Første! Venstre! Ej, ud i ham! Ja! Ja! Tag løber! Ja! Ja! Hvor er det flot, drenge! Der er stadig tid endnu! Der er 20 endnu! Hvor har set Payet? Den skal bare spille på samme måde. Man kan ikke se en skid, Olli. Det er flot. Godt, bedst ret fra frispark, ja. Kommer næste gang. Magne! Prøv at kigge ind. Ryk! Kom! Ikke op, Olli. Ikke op. Ja! Kom igen! Fæv, træk lidt ned. Fæv! Kom, ud! Det der, det er simpelthen så heldigt. Så godt. Der har været mål steder i mavesædet. Det er så godt, det der.